Hey guys, og velkommen til den her video. I dag der er det fredag den 5. april. Gud, det er præcis en måned siden, jeg havde fødselsdag. What? Nå, men jeg tænker, at jeg gerne vil filme sådan lidt en weekendsvlog. Så jeg filmer både her fredag og i morgen lørdag. Det, der skal ske i dag, det er, at jeg skal til noget nyt, jeg aldrig har været med til. Jeg skal nemlig til Content Day i mit nye agency. Fordi jeg har simpelthen skiftet agency, og det er jo sådan noget, I ikke rigtig kommer med ind bagpå. Men alle influencer, ikke alle, men næsten alle influencer, de er i en eller anden form for agency, hvor man har en agent, der lidt varetager ens samarbejder med virksomheder og så videre. Jeg har været i AA Agency til juni havde jeg været der i 5 år. Det er helt vildt. Var virkelig glad for det, men så fik jeg muligheden for at prøve noget nyt, og så tænkte jeg, hvis jeg ikke prøver det nu, så kommer jeg nok aldrig til at prøve noget nyt. Så jeg simpelthen skiftede agency hen til noget, der hedder Road Studio. Det er et agency, som Victoria faktisk også har været med til sådan at starte. Og vi er kun 4 piger i agencyet. Vi er mig, Victoria Garber, Olivia Branting og Leila Hasanovic. Så en gang om måneden holder vi noget, der hedder Content Day, hvor man mødes alle sammen og hjælper hinanden med sådan lidt at skyde lidt content og bare hygger og sådan tager nogle møder, og ja, jeg har aldrig været til det, så det bliver lidt spændende. Nu har jeg aldrig haft et rigtigt job før, men jeg føler lidt, det ville det være det samme, hvis jeg sådan havde skiftet arbejdsplads og skulle sådan første dag ægte på nyt arbejde i dag. Altså, jeg kender dem jo alle sammen og sådan noget, så det er jo ikke fordi, jeg er sådan vildt nervøs eller noget. Det bliver bare meget sjovt at prøve. Vi skal mødes hjemme hos Victoria. Jeg tror, de andre piger, de tager sådan vildt mange outfits med og sådan noget. Så jeg har altså bare taget et outfit med, fordi jeg er sådan, hvad skal jeg tage med? Det er ikke fordi, jeg lige har sådan et eller andet liggende, hvor jeg er sådan, åh, det vil jeg have et billede i. På den front er jeg altså ikke så influencer-agtig, fordi jeg glemmer seriøst at få taget billeder af mig selv. Min kæreste også hjemme i dag, han skal sidde og tegne en masse til et projekt, han skal til at bygge på. Jeg skal faktisk lave en ret sjov TikTok med Victoria til hendes TikTok, sådan hvor at vi hver især viser hinandens yndlingsprodukter inden for kategorier. Vi siger for eksempel foundation, og så tager jeg min yndlingsfoundation op, og hun tager sin yndlingsfoundation op. Så jeg skal også pakke det, hun har sagt. Foundation, concealer, blush, highlighter, øjenskygge, lipgloss. Okay. Og jeg skal gå her om en time. De har skrevet i programmet, at der vil være morgenmad, så jeg tænker bare lige, at jeg snupper en lille portion per bananyoghurt herhjemme. Det er jo irriterende, at den her bums, den ligger lige i min konturbane. Kan man jo ikke dække den. Måske kan den skarpe se at huske, at ovenpå os har de haft vandskade, så det har gået ned og misfarvet både noget af vores loft og vores stuk inde i spisestuen på grund af vand fra en faldstamme. Så lige nu, der skal vi i en uge leve i sådan et malerkaos. Ej, men jeg skal næsten lige vise jer det. Prøv lige at se. Det ser sådan her ud. Udgudder gang i gården. Det vil sige, at hele vores spisestue er sådan spredt ud over hele lejligheden, så der roder bare, and I don't like it. By the way, klokken den er 8:15. Nå ja, og så vil jeg lige sige tusind tak for den mega gode modtagelse, jeg fik på min video her fra i mandags. Det var vitterligt ikke meningen, at det skulle være sådan en vild video eller et eller andet, men jeg har simpelthen fået så mange kommentarer under videoen og DM's på Instagram med folk, der bare skriver sådan lange romaner og sådan roser mig. Og det vil jeg bare sige tusind tak for. Det betyder virkelig meget for mig. Det er jo bare mega fedt, at jeg har så mange søde mennesker, der følger med, og at I godt kan lide det, jeg laver. Det giver jo mega meget motivation, og det gør mig bare sindssygt glad, så det er jeg så taknemmelig for. Og så vil jeg lige få lagt min makeup færdig her, og så vender jeg tilbage. Så sidder musefaren herude og hører jazz. Sig hej. Hej. Lidt pær banan yoghurt. Min mave rumlede også lige. Jeg har sådan hver dag en krise over, hvilken jakke jeg skal tage på til mit outfit. Jeg føler bare ikke, der er noget, der passer sammen. Og jeg har sådan lidt en dag, hvor jeg sådan har lidt tøjkrise og ved ikke helt, og kan ikke rigtig finde ud af noget som helst, føler jeg. Så det er ikke så godt. Men det var også min første content-dag, så måske jeg lige skal finde ud af, hvordan fungerer det og sådan noget. Og så lærer man jo også til næste gang. Fordi jeg har taget det her på nu. Jeg havde egentlig nogle andre grå jeans, som ikke var lige så baggy. Men baggy jeans, de har bare et eller andet i mit hjerte. Og jeg føler bare, det passede lidt bedre. Men så har jeg også nogle røde sko på. Krise. Content dag. Det er jo sådan en dag, hvor man skal føle sig stilet. Jeg skal også cykle, så jeg skal være lidt praktisk klædt. Jeg føler ikke helt for det her. Det er lidt irriterende. Jeg synes slet ikke, det passer sammen med farverne. Og jeg har ikke tid til at være sådan, og skifte alt lige pludselig. Så. Nu må jeg bare gå med det her, og så lærer jeg til næste gang. Men jeg har pakket et sejt outfit her. Jeg ved altså ikke lige, hvad jeg ellers skal have med. Og så skal jeg lige ud og sige farvel til min kæreste. Jeg har været ude og sige, at vi ses til min kæreste. Og nu skal jeg egentlig bare cykle mod Victoria. Så det er en lille cykeltur på et kvarter med min hurtige slæde. Outfittet. First day at job.
nok. Klokken den er 11:25, og jeg var her 9:30. Så har vi bare spist noget morgenmad og holdt sådan lidt et morgenmøde, og sådan hvad vi skal have lavet af content, og lidt forskelligt, sådan sparet lidt med hinanden. Og det var første gang, jeg er hjemme hos Victoria i hendes nye lejlighed. Den er så flot. Ready! Hvad skal du? Jeg skal have taget en reel ud af vinduet, hvor jeg går sådan her. Ej, ja, det bliver fedt. Ja, det bliver godt. Så Vic og jeg, vi skal skyde en TikTok til hendes TikTok, så det bliver lidt nostalgisk. Og så skal jeg bare have taget et outfit-billede. Prøv lige at se, hvor pænt det er. Wow. Jeg vil gemme det her bagud. Så bliver der planlagt. Ja. Men ellers så skal jeg gøre sådan der. Ej, det er flot. Det ser ja, det ser sygt sejt ud, det der. Stilet. Jeg vil også gå med sådan en trenchcoat. Ja. Sejt, når man har et dedikeret beauty room. Tøj, makeup. Hej vloggen! Og vi to er vlogger om, hvad også i dag. Link i description. Så back on YouTube. Ja, jeg får totalt OG vibes. Sådan, når mig og Lua sammen, og vi begge to filmer til YouTube, ikke? Hvad? Er hun allerede færdig? Er hun færdig? Hej. Hvad skulle hun? Hvad skulle hun? Nej, jeg havde glemt at kigge ud af vinduet, så bare stod og ventede. Ja. Ej, det skal nok blive godt, det der. Det ser nice ud. Ej, ikke den der bord. Ej, ikke nej, den der. Nej, køb. Nu er det nu. Kom så, Rally. Ja. Det var fucking godt. Ej, ja. Mega sejt. Det tog ingenting. Jeg skal bare cykle lige ud. Cykle langs Sjøerne? Ja. Eller ikke langs Sjøerne, men den parallelt. Ja. Fuck, hvor nice. Jeg troede, det ville tage meget længere tid. Overhovedet ikke. Jeg er også en cykel, vi kan cykle ud til alt. Ja, jeg skal lige have et cykelkørekort. Skal du lige lære at cykle i København? Ja, jeg kan vildt ikke finde ud af det. Sådan folk, der dyr med hænderne og... Ja, ja. Og så er der, der drejer det nok. Jamen, også jeg er pro. Jamen, jeg har jo aldrig cyklet i byen. Frederik, han griner også over mig, at jeg cykler. Så jeg er sådan, jeg tager metroen. Så jeg skal virkelig lige lære det. Hold kæft, hvor jeg optager det siden af dig. Men det er jo sindssygt, at du får ikke farve med. Nej, men det her noget er jo farve. Men jeg er, prøv at se, jeg har jo ikke farvet i lang tid, og det er jo, jeg har jo ikke nogen udkroninger-agtige. Prøv at se min bundfarve ved siden af din. Hvor meget mørkere min er. Og jeg følte bare, at vi var helt blonde begge to engang. Ja, men det er altså pænt til dig. Det klæder dig. Jeg skal bare have mit hår langt nu. Ja. Det her, never outblight your hår. Nej, vitterligt. Ja, vi ses. Det var jo det shit dengang, hvis man kunne shuffle, så var det sådan der. Victoria har simpelthen gemt nogle af vores gamle videoer, og jeg har jo slettet alle mine, som folk nok ved. Lookbook 2015 with Louise Madsen. Ej, klar. Prøv at høre, så kører vi lige en Sam Smith her. Dengang var du jo ikke copyright på samme måde. Nej, du skulle bruge alt, du vil. Outfit 1. Det går bare noget med det der tang. Hey. God skinny jeans. Jeans, er det er lidt musik, I gør ikke det. Jeg kunne huske, vi brugte al vores tid på at lave de der YouTube-videoer. Ja. Sad vi sammen inde ved din iMac og redigerede. Ja, og vi kunne sidde hele natten nærmest. Ja. Blev ikke trætte. Åh, du fyrer lidt fra Dr. Mark. Ej. Ej, hvor er det klamt. Hvorfor har vi filmet jer det der tang? Det er virkelig ulækkert. Så kommer godt. Det er faktisk ikke så slemt, det der. Nej. Men de sidste outfit er virkelig slemt, kan jeg huske. Åh nej. Det er det, hvor jeg shuffler? Ja. Åh nej, ikke outfit 6. Nej. Det er løgn. Hvorfor? Nej. Jeg ved. Jeg kan lige. Og så nogle leggings der, det var. Ej. Og så lige undertrøjen indenunder. Ej, ja. Lige undertrøjen, for jeg måtte ikke have crop tops på af min mor. Ej, det er fucking sjovt. Frederik, du bliver nødt til at se det her. For at se. Ej, nej. Okay, du er sjovt, men hold op. Og det der var i 2015, hvor gamle var vi? Vi var 13 år. Ja. Så det var det der med de 13 år, vi er nu. Altså, prøv at se også, da vi var 13. Ikke tænkt så meget over tingene. Ja, jeg er klar. Nej. We all been there. Yes. Så bare nyd livet og slap af. Ja, og vi hyggede os mega meget. Ja, og sindssygt jeg en fest. Så nu, så vi er i gang. Nu skal vi simpelthen skyde noget content. Så skal der skydes content, du. Vi skal filme en outfit reel til Lu's Instagram nu. Så nu kan I lige få behind the scenes. Yes. Outfit. Og så skal du lige et lille smy. Yes. Så klokken den er blevet 15:43 nu, og vi er færdige med content day. Første content day for mit vedkommende. Det skal nok blive fedt med en masse nye. Vi holder sådan her en gang om måneden. Så nu har vi jo fri, og jeg skal jo bare hjem på Vesterbro igen. The girls. The girl. Ej, okay.
Jeg er lige kommet hjem, og jeg tænker lige, at jeg vil riste et stykke rugbrød. Fordi jeg er faktisk lidt småsulten. Skjald han er også på vej hjem nu. Jeg har købt sådan en mega lækker spejepølse. Sådan en her. Så jeg er blevet helt vildt med et ristet rugbrød, en lille bitte smule smør, nogle spejepølseskiver på, og så lige lidt rødløg ovenpå. Det smager faktisk sindssygt. Ej, og jeg har faktisk også bestilt noget, fordi jeg vil rigtig gerne have et mere organiseret køleskab. Fordi jeg er bare generelt en oprydningsfreak, og vil godt lide, når ting rundt omkring mig, de ser godt ud, og det er pænt. Så jeg har bestilt sådan en organisering inde i køleskabets pakke. Og det her, det er faktisk fra Simone Timer. Hun har lavet en virksomhed med hendes mand, Gamal. Det hedder Ellie Living. Så der var jeg at købe sådan en sej køleskabsopbevaring organiseringspakke. Med lidt forskellige ting og sager. Ej, den her har jeg glædet mig til. Og så den her rulle en. Så kan du lægge dressinger og ting og sager ind på den her. Og så kan du rulle den rundt for at få fat på dem. Og så er der bare en masse opbevaringsbokse. Sådan nogle små nogen her. Jeg var sådan, jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skulle købe separat, så jeg købte bare sådan en pakkeløsning, de havde derinde. Det er sgu lækkert, det her. Moms. Ej, jeg synes seriøst, Victorias lejlighed var så flot. Jeg får sådan helt lyst til at købe min egen lejlighed og bare lave den ligesom hendes. Det smager godt med de rødløg ovenpå. En gang var jeg så kræsen, så jeg kunne slet ikke spise noget med løg ovenpå eller noget, og nu elsker jeg det bare. Det er bare sådan en smag af sådan lidt crisp-agtigt. Spejpølsemad i maven. Så nu vil jeg lege lidt med de her nye ting til mit køleskab. Det ser altså sådan her ud. Og mit køleskab lige nu, det ser sådan her ud. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal lave en before and after. Så nu lukker jeg det lige igen. Before. Da-da. Og så... Så efter. Okay, det kan altså godt være, at det ikke bliver sådan her. Nu har jeg bare lige prøvet at sætte det ind. Jeg har en vinholder her, og så den her. Der tænker jeg, det kunne være smart at stille sådan dåser i. Så kunne man få fat på den, man har lyst til. Fordi at vi bruger egentlig meget det her, så det fungerer helt fint. Så har vi lidt smør og generelt pålæg. Ost. Så er lige en hylde, hvor man kan stille, hvad man vil. Der er lidt rugbrød og lidt pasta og majs. Så har jeg lavet sådan en her til salat. Vi kan lige lægge der. Så er der også lige lidt plads her. Og så hernede, altså jeg vidste ikke lige helt. Jeg ved ikke, om jeg skal bytte rundt på de der. Men jeg tænker i hvert fald til sådan grøntsager. Det er ikke fordi, vi har så meget. Så havde jeg lige nogle kartofler. Men så er der løg og hvidløg derinde. Og så de der to, dem tænker jeg til bær. Og i den her uge har vi ikke lige fået HelloFresh. Men så ellers så stiller vi faktisk vores HelloFresh poser sådan hernede. Det plejer vi. Så bliver det da lidt pænere. Jeg kan godt lide, at man tager det lidt ud af emballagen. Det synes jeg ser meget pænt ud. Altså for eksempel med de her kartofler og sådan. Og så synes jeg, det var meget smart, det jeg fik lavet med den her dreje. Den heroppe. Og så når vi lige får nogle Cola Zeros igen, så kan de også lige stå der. Nyt køleskab eller noget. I dag bliver en Friday at home, fordi det regner, og det var virkelig dårligt vejr. Og min kæreste skal heller ikke ned i aften, så jeg bliver sgu bare hjemme. Jeg er også ret træt, jeg sov virkelig dårligt i nat. Hyggefar. Hvor skal jeg ligge? Ej, så har jeg lige hyggetøj. Jeans er ulovlige i sofaen. Skal vi se Alene i Vildmarken? Det skal jeg lige love for, vi skal. Og så er der jo faktisk også X-Factor-finale i aften. Ikke fordi jeg som sådan har fulgt med i det i år, men jeg synes bare altid, det er sjovt at se en finale. Sådan, hvem vinder? Yay! By the way, hvis I har brug for en tømmer, klar anbefaling herfra. Det her, det er hans visitkort. I kan lige gemme det her, hvis det er. Du er meget dygtig. Og sød. Ikke en eller anden ståder. Så blev klokken 8, og jeg har sat X-Factor på nu. Min lille mand ligger her. Er vi ved, mand, der? Vi godt kunne tænke os at høre noget musik? Ja. Yeah. Måden, jeg var derinde for et år siden sammen med Sarah, og vi sad seriøst over os. Vi sad på sådan noget 4. eller 5. række på de der klapstole helt foran, sådan deromme bagved. Har du sat tegnet på? Ja, fordi vi har nemlig sat pizzaer i ovnen, hjemmelavet pizzaer. Bare sådan, så føler man lige, det bliver lidt sundere alternativ. Så vi har lavet en med kylling og en med pepperoni. Ej, de må godt nok være nervøse. Jeg har jo faktisk en mega grineren vlog derfra, fordi Sarah og jeg, vi to skulle bussen til Randers for at se X-Factor finale sidste år, så det vil jeg lige linke herop. Ej, det dufter. Det godt. What? Crazy bare at vinde X-Factor på den der måde. Syret, mand. Jeg har fjernet min makeup og er i gang med lige at gøre køkkenet rent, efter vi havde lavet pizza, og efter min frokost. Skjold skal op mega tidligt i morgen, så han er allerede på i seng, men jeg nåede lige at se, hvem der bliver vinder af X-Factor. Og jeg er blevet helt vild med vores køleskab, og Skjold han er bare så glad for det, især den der med dåserne, det er helt vild med. Det er den mest satisfying følelse, når tingene er organiseret. Og I skal lige se noget. Jeg har lagt det her pizza. Og så har jeg skrevet pizza til din morgenmadsfrokost. Han spiser altid noget før frokost, sådan ret tidligt. Så det kan han spise. Nå, men jeg vil først også hoppe i seng nu og læse et kapitel i min Harry Potter-bog. Så jeg vil bare sige godnat, og så ses vi i morgen.
Godmorgen. Så blev det lørdag den 6. april 2024, og jeg er vågnet for en halv time siden. Klokken den er 9. Jeg har lovet Skjold at komme ud til ham, hvor han arbejder, fordi jeg skal hjælpe ham med at tage nogle billeder. Så han spurgte mig, om jeg kunne være der klokken 10, så det regner jeg med, at jeg er. Skjold ringede og sagde, at jeg ikke behøvede at komme alligevel, for der var lige kommet noget i vejen, så vi tager lige den der fotosession en anden dag. Men det passer mig faktisk også bedre, fordi at jeg har leveret HelloFresh her klokken 12.25 eller sådan noget. Jeg gad godt i fitness inden, så klokken lige nu er 9.31, og jeg skal lige have noget morgenmad og så videre. Jeg ved ikke, jeg føler ikke, jeg kan træne på tom mave. Jeg skal lige have det der energi. Og jeg har modtaget nogle produkter fra Kiehl's. Tada! Fordi jeg skal muligvis samarbejde med dem, så nu skal jeg egentlig bare teste ud af. Så jeg skal nok lige sige reklamegave. Jeg har modtaget det her i gave. Jeg har bare hørt rigtig godt om deres produkter. Deres Ultra Facial Cleanser og Ultra Facial Cream. Og så har jeg også lige fået deres øjencreme. Og jeg elsker lige at lave en god skincare om morgenen. Spændende. Så føler man sig i hvert fald ren. Det her, det er helt klart den, jeg har hørt allermest om. Ej, wow, den er lækker. Ej, jeg elsker konsistensen på de her. Jeg havde også en creme fra Clinique, men den har jeg brugt helt op, og den har samme konsistens. I love it. Ej, I'm a fan. Skincare done. Så nu skal jeg lave noget breakfast. Ej, jeg elsker vores køleskab. Det er bare perfekt. Har vi ikke æg? Nej, vi har ikke æg. Det må jeg købe. Så rester jeg lige 2 stykker på. Så kan jeg også lave en smoothie, hvis det er jordbær. Så er det et vildbær. Gul smoothie. Og lidt yoghurt. Og så bare lige lidt proteinpulver. Ikke lige når der kommer for meget i. Og koldt vand. Den her, den ser eddermame god ud. Lige lidt energi til træningen. Smørmad og kant altså noget. Så må jeg lige handle ind på vej hjem. Klokken er blevet 10, og nu hopper jeg en fitness. For en god bentræning. Jeg bruger sådan en app, Heavy hedder den, til at track mine workouts, og I kan lige se her. Det var det, jeg lavede i dag. Og det er fordi, jeg bare slet ikke fortalte jer det. Jeg er startet på sådan et træningsprogram, Summer Shred. Det er i 6 uger, og det er mega fedt, synes jeg. Jeg kan virkelig godt lide, at der er sådan et program, man skal følge, fordi at det er bare mere motiverende, og sådan man ved, hvad man skal lave, og det kan jeg lige fortælle jer lidt om. Men jeg står lige og er i gang med at lave en tunsalat. Jeg har lige ristet noget rugbrød, så har jeg en tun her, og så plejer jeg at tage cornichoner, peberfrugt og majs i, og så i stedet for bare at blande op med mayo, så bruger jeg faktisk sådan en A38. Det er lidt sådan en sundere alternativ. Og så putter jeg bare lidt mayonnaise let i. Og så selvfølgelig salt og peber. Se, virkelig god hjemmerør, hjemmelavet tunsalat. Mums. Så er der frokost. Ej, pænt lys, der kommer ind. Så nu, der vil jeg sidde og se en serie, der hedder Taxa. Man kan se den på DRTV, og det er en gammel dansk dramaserie fra 90'erne. Og alle skuespillerne er med i den. Og det er bare så sjovt at se, for de er helt unge, og den er virkelig god. Så den er jeg begyndt at se, og der er 56 afsnit eller sådan noget. Det er helt vildt. Man laver bare ikke sådan nogle serier den dag i dag. Klokken er blevet 4:45, og det er blevet tid til, at jeg skal have fundet mig et outfit til i aften. Måden man kan gå fra det her, og så til, hvad jeg kommer til at ligne i aften. I aften har jeg nemlig en aftale med Sille og Angel. Vi skal hjem og se Silles nye lejlighed. Angel har været der, men jeg har ikke været der. Hun er nemlig flyttet hjemmefra. Så nu bor ingen af os hjemme. Det er faktisk lidt sygt. Så skal vi lige ud og have en bid pasta og en øl. Og så er jeg inviteret til et event, hvor jeg har fået lov til at tage Silje og Angel med. Hos noget, der hedder Kjolernes Univers. Og så gør de det i samarbejde med natklubben Arch. Så det bliver spændende. I kan nok godt huske, at jeg i går fortalte, at vi er i gang med at få malet herhjemme. Det kommer til at tage en uge. Og det er vildt bare lige den der stuk, der skal spraymales. Og så det her, der sådan skal lappes og males. But yes. Så det her, det er min lejlighed lige nu. Det vil også sige, der står en masse ting rundt omkring, og vores bord og stole her. Vi har gjort, så jeg lige akkurat komme ind og åbne skabslårene. Men jeg skal finde et outfit i dag, og det skal passe til, at jeg kan sidde og spise pasta, drikke en øl, bevæge mig rundt i, være til event, og muligvis være på natklub senere. Så det er sådan lidt, hvad skal man have på? Jeg kommer til at lave mit hår i sådan en sleek bun. Så den her top er faktisk meget pæn. Ej, jeg har sådan en Leo. Den er altså også sej. Jeg kan også lave noget med en blazer. Jeg må lige finde ud af det.
og så vender jeg tilbage. Nå, jeg endte med løvedrengen her. Men sagen er den, jeg skal have sleep bun i dag. Og jeg har sådan lidt fundet et hack til at gøre det. Altså i hvert fald sådan, så jeg synes, det er nemmere at arbejde med. Fordi vi ved alle sammen godt, det er lidt svært at lave en sleep bun. It's not for the weak. Og jeg laver den altid med sådan noget gel, man kan få i normal bam. Så inden jeg lægger makeup, så går jeg lige ud og putter det her gel sådan ind i mit hår. Jeg har sådan nogle vivler heromme. Det gør det altid virkelig svært at lave sådan en, der bare ligger helt ned. Så, og så tager jeg sådan en børste her. Og så rærer jeg det sådan tilbage, og jeg efterlader altid sådan en lille skældning heroppe foran. Det synes jeg bare er sådan meget pænt. Men det er altså ikke nu, jeg gør den flot, fordi at hvad jeg har erfaret er, at hvis den her gel lige sådan får lov at tørre ind, og det kan den så gøre, imens jeg lægger makeup, så bliver den meget nemmere at arbejde med, i stedet for sådan noget vådt gel. Det bliver så silkeflot at arbejde med, når det lige er tørret lidt ind. Så jeg rærer det egentlig bare lige sådan tilbage, der til hvor at min knold den skal sidde. Så får du lige lov til at sidde og tørre lidt, og så er det meget nemmere at arbejde med. Så nu skal jeg lægge makeup. Bedste læbepomade til dato kan fås på apoteket. Nå, men jeg glemte jo lige at fortælle om det der Summer Shred Challenge. Det er fordi, jeg følger sådan en fitness-influencer, der hedder Shelby Robbins. Og hun virker seriøst. Altså, den der bums. Hvor er den dog irriterende? Den er blevet sådan humandes. Nå, men jeg har fulgt hende her i ret lang tid, og hun virker bare sindssygt sød. Så hun har lavet sådan en Summer Shred Challenge på 6 uger. Jeg tror, det kostede et eller andet i dollars, og så regnede jeg det om til, at det var 138 kroner. Så man får kun et træningsprogram, og det er via sådan en app. Men det, jeg synes er ret fedt, det er, at der er også sådan et community, hvor at alle de andre, der også er på programmet, kan ligesom poste ind i det her community. Så det er virkelig motiverende at vide, at der er andre, der også laver det her. Og bare generelt, jeg kan godt lide at have en plan eller sådan et program at følge. Så det er primært kvinder i sådan alle aldre, og sådan primært i USA, men der er også nogle andre steder i verden. Og så er der en første, anden og tredje præmie. Så hvis du ryger på førstepladsen, så vinder du $500. Hvis du ryger på andenpladsen, vinder du $100. Og hvis du ryger på tredjepladsen, så får du et gavekort. Og det er sådan for den bedste transformation. Det synes jeg også er ret fedt. Der er sådan en konkurrence lidt. Jeg kan virkelig godt lide hendes træningsprogram, fordi det er ikke sådan, hvor man tænker, ej, det her, det er mærkeligt. Hvorfor skal jeg gøre det nu? Jeg synes bare, det giver mening. Det er sådan meget efter, hvordan jeg selv træner, så I like it. Jeg har været i gang med week 1 her, og det er faktisk gået vildt godt. Så jeg glæder mig til de andre uger. Og så prøver jeg bare sådan at spise sundere. Så jeg har bare cuttet alt sådan snacks af. Jeg var virkelig afhængig af chokolade. Altså virkelig. Så nu har jeg bare taget en kold tyrker. Så jeg prøver bare sådan at spise en sund morgenmad. Og til frokost plejer jeg at prøve at bare få rugbrødsmad med et eller andet lækkert ovenpå. Og så til aftensmad må jeg sådan, altså ikke fordi jeg spiser sådan, hvad jeg har lyst til, fordi hvis jeg gjorde det, så havde jeg spist burger og pizza hver dag. Og pasta. Oh my god, det er min livret. Det skal jeg så have i dag. Men det er heller ikke fordi, at jeg sådan aldrig må spise. Det skal bare ikke være en hverdagsting. Eller sådan en flere gange om ugen ting. Det skal måske være sådan en eller to gange om ugen, hvor man lige tager sådan lidt et cheat meal. Eller sådan måske bare et måltid, hvor der er lidt flere kalorier. Lidt mere fedt og lidt mere olie og alt det der smager godt. Og det er slet ikke fordi, jeg er nazi omkring det. Jeg tæller heller ikke kalorier den her gang eller noget. Det synes jeg bare virkelig sjovt. Så nu vil jeg sætte noget musik på, og så ses lidt senere. Så har jeg fået lagt min makeup. Meget flot, synes jeg selv. Nu skal du ud og lave mit hår ægte. Fordi nu når det har sat sig, så er det bare super nemt at arbejde med. Jeg har også sådan en her børste med sådan nogle, jeg tror man kalder det pindsvinehår. Men det gør ligesom bare, at det sætter håret ekstra meget ned, og det bliver ekstra sådan sleek. Og så laver jeg bare sådan en messy bun. Og her til sidst, der tager jeg bare en lille bitte smule gel, og så lægger jeg bare lige de her flimmerhår ned. Så er der sleek bun. Og til sidst, hårspray. Fordi det her, det skal holde. So, this is my outfit. Leopardtop fra Birk. Taske fra Gucci. De her suitpants fra Naked. Sko fra Clarks. Og en masse smykker primært fra Camille Brink. Uret er dog fra Garber. Så jeg skal bare ned om en bus. Silla? Er det her? Jeg ved sgu da ikke, hvor det er. Hej. Hey. Welcome. MTV Crew. Hørte du mig? Nej. Jeg sidder nede og snille. Ej, hvad gjorde du? Ja. Jeg har sagt, du flyttede hjemmefra. Du ved godt, der er en under dig, der hedder Tumas. Hvad? Der er en, der bor under dig, der hedder Tumas. Tumas. Er det rigtigt? Ja. Tumas. Et eller andet. Ew. Beautiful. Tjekker du da mig selv? Klokken den er blevet 19, og Sille har bestilt bord nede på sådan en, hvad, sådan en lille hyggelig et eller andet. Café-agtig restaurant. Måske mere café. Ja. De har noget pasta i dag. Har de et års fødselsdag, så? Men ja, men det er faktisk hver lørdag, der er det. Nå, hver lørdag er der et års fødselsdag. Nej. Hver lørdag er der sådan det der pasta night. Nå, så der er pasta night, så vi skal ned og have pasta. We like. We love the pasta. Og så kommer Angel også. We use the pasta. I
nice, det her. Hvad nice? Vejret. Man kan høre fugle. Og sommervips. Ja, vi gør opskald. Så vi har sat os, og vi har bestilt 3 gange pasta. Første gang 75 kroner, og Angel er kommet. Det er en portion, vi kan lide det her. So good. Lækker. Simpelthen gratis shots. Hvad siger jeg? Apple cake shots. Ja, tag noget øl, du kan skylle noget med ord. Er det helt i maven? Ja. Okay. Skål. Og det her, det er hvad for det? Anarkist. Anarkist, ja. Eller anarkist. Period. Hvor er vi henne? Arch. Velkommen til Arch. Og rigtig stort velkommen til i aften. Vi er virkelig beæret og glade for at se jer alle sammen. Tak til en kursus. Jeg tror, at det er 8. Jeg tror, at det er 8. Hey, hvor hey, Alex. Angie. Ja. Nå, sådan vil du også. Ja. So this is my drink. Yes. Vi har det samme mål, at den er 4 cm. Ja tak, chef. Ja, chef. Stop. Lina, jeg kan bare tage det. Klokken den er 2, og jeg er lige kommet hjem. Vi endte med også at være lidt på klub. Kronprins Christian kom også. Jeg stod lige ved siden af ham. Det er lidt sjovt. Eller han er jo bare en normal ung dreng. Men det var bare lidt, det var lidt sjovt at se ham. Sådan, what? Der stod en prins. Men jeg skal bare fjerne min makeup nu, børste mine tænder, måske ind og putte. Så jeg vil egentlig bare sige godnat. Hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv leopard. Så vil jeg like din kommentar som tak. Så ses vi ellers bare på næste mandag og i alle mine fremtidige videoer. Hej!